Virkelig sjovt, Kaka. Nu kommer politiet, fordi jeg har ødelagt den gode tønde. Kom så! Øj! Kom så. Ja, men det var det dig nu. Ja. Øj! Kom så, Sylvester. Ej! Det var også. Smask. Kom så. Det var sådan. Det er antydningens kunst. Det er sådan, man skal gøre. Jeg vil have øje. Nej, hvor du må ikke gøre det. Og ja, nu sker der for dig. Du skal den ned, Oscar, ellers er det rigtig Kom så, dårligt. Oscar. Nej. Det er et eneste søm, der mangler.